Hvad så jeg har lige vist næsten hele mappet, ikke? Hvor jeg så ender med at indse, at jeg faktisk bare streamede det hele. Okay, så. Her. Nu speedrunner jeg det bare lidt. Tankstation, her kan du tanke. Du kan også købe tankstationen, så du får penge for den. Som I kan se her. Den koster 7 millioner, den jeg står ved nu. Det er lidt forskelligt på, hvor meget det koster. Hernede er der en barber, og jeg snakker om det, inden jeg kommer ned til det, bare lige fordi så sparer vi noget tid. Hernede er der en barber, hvor I kan få nyt hår, farvet jeg så, det kan I ikke i min tøjbutik. Hernede er der bandeområdet, som I nok kan se på skov. Nu er jeg inde i bandeområdet, det er måske ikke så godt. Det er faktisk et meget fedt bandeområde, måske skulle jeg overveje at starte med. Der er også bandeområdet dernede, men den er omringet om bandeområdet. Så jeg kan ikke komme derind. Hvis vi kører herned, så hvis man kører op her, ikke, og lidt længere op, og på den anden side her, så kommer jeg op til en garage. Så. Bada bing, bada bing. Og jeg tænkte mig at gøre noget virkelig dumt nu. Men ja, jeg gjorde det sgu alligevel nu. Ej, det kunne også bare være her faktisk. Jeg tror ikke den her der. Wow. Open garage. Okay, der er sådan en garage her. Ved Impound. Mange af jer kender sikkert Impound fra tidligere games. I 5M. Ej, undskyld. Hvor har vi ikke været det nu? Vi har ikke været det hernede. Men virkelig, jeg skal finde et sted for bandage. Det ender sgu med at dør så. Det giver mig sådan en chance for at vise jer hospitalet. Her er der en tøjbutik, hvis jeg lige vil vende den. Her et eller andet sted, jeg altid... der! Der er der en tøjbutik. Jeg lige viser jer, hvordan de fungerer, tøjbutikkerne. Jeg skal lige have fundet en tøj selvværst. Bag mig den her vej. Den her vej. Jeg fik et chok. Jeg tror, det koster penge, tøjet. Det er derfor, jeg har det fint med den her. Faktisk mens jeg er her, så kan jeg lige få gjort noget. Hvor er den? Hvor er den? Hvor er den? Hvor er den? Masker. Der. Jeg har bare ikke nogen idé om, hvad... hvad bare... Nej, hvordan lukker jeg nu det her? Hjælp. Gutter og gutinder, hjælp. Køb nu. Køb nu. Ja, bare. Hjælp. Gem det. Okay. Okay, sådan der. Så lukkede det. Jeg gik da vildt meget i panik der. Så der, hvis nu bare lige tager nogle shortcuts. Bare så jeg ikke misser ting.
Herovre er der endnu en tankstation. Shit. Og grunden til, at jeg ikke laver en API-video, jeg bare viser, at jeg tænkte, det burde give meget mening. Det er fordi, at der er ikke rigtig, jeg er sådan den eneste på lige PC. Og bare fordi gamer ikke er på, så betyder det ikke, at I ikke skal have en våbenbutik via amerikansk tema. Hvis jeg ikke har sagt det endnu. Men det ene, I tænker nok, okay, I er amerikansk. Oh my god, jeg skal købe en SMG og ødelægge hele serveren. Oh my god, oh my god, oh my god, I gør. Godt nok ikke. Det kan I ikke. I skal AP jer op til at få i. Det eneste, I sådan kan købe, det er Milestone håndvåben. Handvåben. Hvad fuck er det handvåben? Er handvåben ikke det samme som pigevåben? Eller damevåben? Eller hundvåben? Herovre bilforhandleren. Custom bilforhandler. Det er det samme europæ som den her over. Altså, hvor nu du kan trykke sådan, det er meget fedt. Sådan, du kan trykke imellem, hvad du gerne vil have, det er meget fedt. Aflever jeg Midtby Bank. Her er faktisk politistation. Den har jeg ikke selv set endnu. Den er fucking fed alligevel. Tøjbutik. Skal jeg være bange lige nu, skal jeg lige tænke. Nej, jeg skal ikke. Her mit garage. Så kommer vi her. Lægeområdet. Jeg skal få noget hurtigt måde for penge på. Kan jeg det sige dig? Ja. Han rejser mig så. Ja, det er automatisk. Og de har også en rimelig fedt kommando. Der er ikke lykke egentlig. No. Jeg tænker egentlig bare, at det bliver alt for episode 1, I gør. Ja. Vi ser resten i episode 2. Hej!